Hvad så det alle sammen? Det er KBT Sanufi her, og vi... Hvad så det alle sammen? Vi er tilbage med noget mere Murder Mystery. I dag spiller vi Murder Mystery sammen med Nufi Bui og KBG. Det var en af os. Spiller du sammen med dig selv? Nogle gange bliver jeg nødt til det, fordi du ikke gider at være sammen med mig. Wow, Koba. Kan du huske, at vi havde en kæmpe stor aftale om, at vi skulle optage nogle videoer, og du så bare totalt brændte af? Ja, det er rigtigt. Det var ikke så godt. Vent, er det normale, vi spiller? Ja, normal Murder Mystery. Jeg troede faktisk, at det var det der andet der. Det er fordi, okay. Det var det her map her, så blev jeg helt... Ja, men så ville vi jo have haft mærkelige navne og grimme skins. Ja, men jeg troede... Jens Rude. Jeg så dit skin, og så tænkte jeg... Vent, hvad? Nej, det der kan de ikke mene. Jeg havde lige fået råd til en hest. Så dum, mand. Jeg gik efter en hest. Kåre, du kan lige så godt droppe det, den titel har jeg brugt. Jeg gik efter en hest. Nej. Nej, men jeg troede, fordi det var det her map her, så tænkte jeg, nå, så er det jo nok det der assassin. Jamen, der er bare kommet nye maps i generelt. Ja, det vidste jeg da godt, men jeg havde sgu ikke tænkt over det. Nej, du vidste ikke en skid, gjorde det, fordi ved du hvad, du ved ingenting. Ved du, hvem der ved ingenting? Dig. Dig der, ja. Hey, dig. Dig. Dig der. Hvem, dig. Hallo lige bare. Hvordan var det, der var en, der kom op på toget sidst? Du sagde, at der var en på toget. Nej, på togskinnerne. Jamen, hvordan kom han derned? Det ved jeg ikke. Hey. Hej dig. Gå væk, jeg ved, du er morder. Jeg er ikke morder. Nej, det ved jeg også. Nej, jeg ved, du ikke er morder. Du er ikke Morten. Din far hedder ikke Morten, han hedder Bejser. Det er fucking mærkeligt, at han hedder Bejser. Nogen hedder Diesel, andre hedder Van Diesel. Og så er der Nufi, han hedder Nufi. Det ligger lidt i navnet. Det er faktisk ikke hans rigtige navn, hvis nogen gange skulle være i tvivl. Han er rigtig John. Jonathan. Jonathan, giv aldrig op. Jeg har faktisk fundet ud af, hvad min næste skin troll skal være, Koba. Så du kan godt pille af knækken. For satan, mand, jeg døde. Døde du lige? Dræbte jeg dig lige? Nej, du dræbte mig ikke, Koba. Du blev lige pranked, fordi det var ikke mig. Nej, men jeg tænkte nok, det var ham, men så han gik efter guld, så tænkte jeg, ja, okay, sådan nok ikke. Ej, den der dækte var også med guild. Det var rigtig dumt af mig. Altså, jeg ved godt, at det her det måske virker tåbeligt, men lige nu der jagter jeg guld til at købe en fucking hest. Hvor meget koster en hest? Det er mit eneste mål i livet, det er på en hest. Hvor meget koster en hest? 3. Er det ham jeg, der morder? Vent, jeg prøver lige at finde dig. Se, det er første gang, jeg i mit liv har haft succes, altså. Jeg rider rundt på en fucking hest, og er bare glad for livet, og tænker... Kåre, næste spil, så spiller vi assassin. Nej. Jo. Det giver ikke mening. Det gør det da. Kæmpe meget mening. Vi kan da sagtens spille. Det er dropped. Jeg kan ikke hoppe. Hvorfor kan man ikke hoppe på sin hest? Det ville jo være kæmpe OP. Kan du ikke det? Nej, jeg har da aldrig oplevet en større scam. Altså, hvad er så pointen med en hest, hvis man kan bruge det til noget? Du kunne da hoppe ud på toget, mand. Så. Mand, så. Jeg har fået en bue. Nej, det har jeg ikke. Jeg fik ikke sammen det her guld op. Sådan, det er Koba. Det ville også være alt for OP, hvis du kunne hoppe. Så kunne du bare, hvad hedder det... Hvordan fuck samler jeg min hest op igen? Jeg hoppede af min hest, men jeg kan ikke komme på den. Nå, okay, det kunne jeg godt. Jeg så ser fra dit perspektiv lige nu, det er skide sjovt. Jeg kommer til at hoppe af den igen. Det skal jeg være med. Jeg kan ikke finde ud af det her. Jeg har ikke spillet Minecraft før, åbenbart. Gruppe, dræb nu bare ham der. Jeg skal nok sige, hvem der er så. Det er ham der. Med guldsværet. Ja, jamen, jeg har brugt min pil, så det er lidt øv. Hvorfor har han ikke guldsvær? Det ved jeg ikke, fordi han er gulddrengens hemmelige bror, guldsvær eller et eller andet. Jeg ved det ikke. Lad være at spørge min hest. Hvorfor kaster han ikke sværet efter dig? Det gjorde han også der. Han hørte mig. Hørte mig, Preas. Det blev ikke det andet der. Vi spiller det her i den her video. Det beklager mig. Hvis du havde sat næsen op efter at spille det andet, så kan du godt glemme det. Det bliver ikke i dag. Undskyld, søde. Det er okay, mus. Ko, hvad du skuffer mig. Gør hvad jeg gør bedst. Ja. Der står også roll, og så står der innocent nu. Det gjorde der ikke før. Først står der bare innocent. Og nu er der også et minimap. Hvad? Hvad er det for noget fis? Ja, Koba, det er så kan det være, at jeg rent faktisk kan finde rundt på det her map. Det er jo ikke svært at finde rundt, det er jo bare et lortemap. Hey, vi er enige. Nogle gange så var det faktisk svært at finde op til de der, hvad hedder det, karuseller der. Karuseller? Ja, rutsjebaner. Hvad for nogle rutsjebaner? Nej, det er ikke svært. Du skal bare gå til højre der, hvor man normalt går til venstre, ikke? Og så har man fuck af, jeg vil ikke høre ind. Nej. Meget guld har du. Jeg tror muligvis, jeg dør. Er du morgen, eller? Ja, wrong choice. Nå, så du tog den der. Er det ham men der? Men vent. Sagde du lige vent, bent. Eller sagde du men, der stod wrong choice, men jeg er ikke død.
Nej, nej, du kan godt lande nede på den første der. Ja, ja. Men jeg troede bare, at når der stod wrong choice, så var man død. Nej, er du dum eller hvad? Ja, lidt. Jeg har forklaret dig det så mange gange. Ja, der er to hænder. Wrong og en rigtig. Ja, ja, det ved jeg godt, men jeg troede ikke, der stod wrong choice, mate. Det gør der. Det har okay. Der alle dage gjort. Okay. Ah, men du er da ikke til pæn brug nu, fi drengen. Hvorfor er der ikke nogen, der er døde endnu? Seriøst. Jeg tror, jeg ved, hvem morderen er. Der er en, der står FK i hvert fald. Hey, jeg kan se hende. Jeg tror, det er ham. Skal vi ikke dræbe ham? Har du egentlig råd til en bue endnu? Ja, et stykke guld er det ikke nok. Nej, slap nu, jeg har to. Nice. Jeg skyder ham. Så må vi se, om det er den rigtige, jeg tror, for falder omkring. Du kan også prøve at se, om han står der ikke længere, så jeg tror ikke, det var den. Du kan også prøve at se, om det er mig, der morder Kobe. Nu, for det er det ikke. Jeg tror ikke, du tør at skyde. Nej, hvorfor skulle jeg skyde dig? Jeg tror ikke, du tør at skyde. Så hiver du sværet nu. Ah! Hvad var det der? Hvad var det der, Lisa? Det var dit minimap. Og det fangede smart lige. Nej, for man vil jo ikke have... Der er jo aldrig nogensinde nogen, der skal tro, at man er morderen. Det er jo lort. Ja. Det er, på, det er lige det, man ikke har lyst til. Så dør du bare. Men var det, fordi der var en, der faldt ned? Eller var det, fordi en af dem blev død? Hvad? Du kan ikke dø i forhold til dem i sko. Hvorfor er der en, der har en hjelm? Nå, det havde hun ikke. Det var meget idiot. Jeg troede, hun havde en hjelm på, men det viser sig bare, hun havde en grim... det er noget grimt hår og så en hætte på. Okay. Du har en hætte på. Kaldte du mig lige en Mathias? Jeg kaldte dig en hætte. Helle. Jeg overvejer at skyde hende af den. Skyd mig! Skyd mig! Det er mistænkt lige ud. Skyd mig! Hop nu, for jeg giver jer et sky da. Ej, Nufi, hvor er du fjollet. Er det rigtig fjollet, altså? Ej, jeg tror, det er hende, den blå, der er morder, fordi hun er tilpas dårlig til at være dårlig. Eller også, så der står der en eller anden AFK et eller andet sted, men ham, jeg troede, der var AFK, var ikke AFK alligevel. Okay, men der er en, der går berserk. Fordi det var lige så snart, jeg vendte ved ryggen til dig, så blev der bare gået af småkage. Ja, kan du tænke lidt over, kan den gerne? Det kunne faktisk være fucking vild prank, hvis jeg bare har sagt, skyd mig, og du bare ikke har gjort det, så er det bare Ja, det vil være den vildeste prank, bro. Prankerino, bro. Prankerino, bro. Du blev lige pranket af en prank, bro, fordi jeg døde. Du var detektiv, var du ikke? Nej. Men du dræbte detektiven? Nej, jeg ved, hvem det er. Jeg kan se, hvor detektiven er. Jeg missede mit skud til gengæld. Oh. Det var lidt lettere idiotisk. Du skal da ikke samle den op! Jeg havde ikke nogen bue længere. Du, jeg brugte min bil, fordi jeg skød efter ham, der havde... eller ham. Er du idiot? Jeg troede måske lidt, det var dig. Troede du, det var mig, der var idioten, eller det var dig, der var idioten? Nej, jeg troede måske lidt, det var dig, der var morder, fordi at, du gik rundt om døde mennesker. Jeg skulle ikke være så tålmodig og vente så længe. Nej, men jeg troede måske, du... Har du en kendskab til mig? Jamen, jeg troede måske, at du var blevet en, sød dreng. Og er jeg over tid blevet morder, eller hvad tror du, eller hvad siger du? Nej, ikke at du over tid var blevet morder, men at du over tid måske var blevet tålmodig. Mere utålmodig nu, end jeg var som spæg. Jamen, som spæg lavede du heller ikke andet end skide bukserne, jo. Jeg selv spægkukker. Spægkukker. Men nu er du morder, det overgår jeg ikke rigtigt. Jeg havde faktisk 22%. Ja, jeg var 2 år gammel. På et eller andet en gang. Jeg ved, hvor morderen er. Det har min blå Dag Sapphire. Dag, han hedder Dark. Dag. Dag Sapphire. Du med dig, min ven. Jeg kan ikke lide dig. Du lugter mellem mig på en. Slap lige af med det der. Nej, det er ikke okay. Han løber der. Åh, det er ham der. Okay, swerve fra side til side. Du døde, gjorde du ikke? Nej, jeg er ikke død. Men jeg kan se, hvor nej, buen er. Nej, lad være med at tage buen, din... Mig? Donkey Kong, altså. Donkey Kong. Jeg prøver at snyde folk. Jeg går hen sådan her til med mappet. Prøv at stikke ned. Prøv lige at tage mappet frem. Jeg vil gerne lige se, hvordan det ser ud. Tag mappet frem. Ja, okay. Og tilbage. Fra side til side. Lad mig se dig tage det op og ned. Kom nu. Bliv ved. Lad mig se lidt sved. Ja, Kova, vi har forstået, at du kan quote en Nick & Jay sang. Det er fint. Man kan quote. Det var decideret bare... Det var decideret skønsang, det der. Tag et copyright claim lige der. Undskyld alle sammen. Men hvad, det gav ikke mening. Det var så tæt på originalen, altså. Det er helt vildt. Det lød fanfidi for dig. Fanfidi for dig. Har du en bue, eller hvad? Nej, hvis du lader mig få noget guld, så har jeg. Jeg har tak for det. Du må godt tage alt guld. Der ligger et guld mere bagved os. Herovre.
Ja, det tager du bare. Stærk, Kuba. Åh, Kuba, Chima, lad så lidt! Slap lige af, mand. Jeg kan lide det, jeg kan lide det, jeg kan lide det. Hvordan er det lige, din mikrofon ikke piker, ligesom min plejer at gøre? Det er fordi, jeg er fantastisk. Det er fordi, min stemme ikke er lige så lys som din. Wow. Hvad er det her for noget? Ja, men det var også et af de maps, vi ikke spillede, og vi fik også tæsk i kommentarerne for ikke at have spillet det. Men mappet er nedenunder. Hernede, Kuba. Kan du se det? Hvad nu? Ned. Kan du kigge ned? Ned af ja. Den cykel. Det her. Nå. Nu. I fucking jeg... brønden, mate. Velkommen til brønden. I dag bygger vi en by. Så det er det faktisk Brøndby, er det det, du siger? Det kunne man godt sige. Øj. Men det gør man ikke. Jo. Uf, seriøst, at jeg har 27% for at blive noget, og så bliver jeg ikke til noget i livet. Det ved jeg ikke, men jeg ved i hvert fald, at jeg tager lige og siger Helle for den titel. Ikke at blive til noget i livet? Nej, Murder Mystery Brøndby. Hvad? Ja, det er det, vi gør. Du kan også købe et eller andet. Hvorfor? Den siger mærkeligt, den siger mærkeligt, når man går bag den bremse. Når man lige er gået et sted, så siger den underlige ting. Man kan pull the lever to receive a gift, eller? Jeg hopper direkte ned til Mario, som er morter. Knuckles, 1, 2, 3 er morter. Okay, jeg... Nej. Jeg er langsom. Jeg har fået slowness. Og det er ikke godt. Jeg tror ikke, den går ud på noget tidspunkt. Jeg tror, jeg har slowness forever. Forever. Okay, nu bruger jeg så lige alt guldet på det, fordi jeg skal altså tilbage og have noget ordentligt her. Jeg skal... Hvad er det? Arme og guldansigt. Hvad er det for noget? Det er mig, der er død. Kan jeg placere kopperæbet? Du kan spise det. Pas på morderen, han er lige bag dig. Jamen, jeg kan jo ikke løbe hurtigt, mand. Det er rigtigt, men han er lige bag dig. Er det ham? Ja, det er... Okay, hvad skal jeg med alt det cobweb her? Hvor meget har du? Jeg har hele hotbaren fyldt og hele inventoryet. Det er nok det, der gør, du er langsom. Nej, men jeg tog en til de der, fordi jeg tænkte, jeg bliver simpelthen nødt til at prøve at se, om jeg kan få noget speed eller et eller andet. Fordi det her, det går slet ikke. Nej, det... Og det er stadig hurtigere at hoppe, det troede jeg ikke. Men hvad her nu? Ja, selvfølgelig. Det er det alle dage været, og det vil det altid være. Jeg tror måske, at... du hoppede derned. Det var der, jeg døde. Nu er jeg også fucking poisoned, mand! Nej, det var nemt. Vi vandt alligevel. Hvordan vandt jeg? Jeg var poisoned, jeg havde cobweb over det hele, og okay, jeg var langsom. Okay, fortæl dig, hvorfor du vandt, Nufi. Ja, hvorfor? Fordi du fucking var i live, da morderen døde. Ty, mate. Du er simpelthen altså, sød. Det er de mest åbenlyse ting, du stiller spørgsmålstegn ved. Altså, det giver jo ikke nogen mening. Okay, jeg skal måske hisse mig en lille smule ned. Du blev meget, meget gal der. Det er bare som, når folk stiller dumme spørgsmål, så bliver jeg bare triggered og bliver sur og så du, og så er du rigtig meget passioneret omkring Murder Mystery, kan jeg godt med. Jeg er meget passioneret omkring dine dumheder. Meget passioneret. Meget passionsfrugt. Jeg er helt paneret. Er du helt paneret? Ja, det er det, ja. Hej, mate. Nej, lad mig være. Please, lad mig være. Skin. Tango med kend mod kend. Kæld mod kæld. Det kan man godt i 2017. Det må man altså gerne i. Det er 2017 det her. Dansk kæld mod kæld. Ja. Kældervindu. Jeg kan lide kage. Du kan lide kæld. Kåre? Ja. Hvordan har du det i dag? Jeg kan godt lide ællinger. Ja, men du er fucking meget morter, og jeg ved det bare. Kova på landsholdet. La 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 la. Du er ikke død. Du er ikke død. Nej. Fordi du er morter. Jeg kunne have dræbt dig i starten. No, lad mig være. Haha, jeg kiggede bare blindt. Jeg er ikke morter. Jo, du er. Lad mig nu være. Øj, jeg er så tæt på at ramme dig. Lad nu være. Er du detektiv, siden du har... Nej, jeg er bare detektiv. Jeg er ikke morder. Jamen, det er det, jeg siger. Siden du har så mange pile. Jeg er evig pilemanden. Lad være med at være det. Jeg er evig pile. Okay, så kom og find mig. Så kom og find mig, mate. Jeg vil gerne prøve at finde dig. Hvis jeg må. Det er nu, jeg skulle have et skin. Øj, hvad? Var det der, morderen? Hvad? Jeg døde til lightning! Seriøst? What the fuck? Du gik lige forbi mig.
Gik jeg lige forbi dig? Ja. Og du er så meget morder, du er. Jeg tror, at det der, det er morderen. Skyd ham. Skyd ham. Skyd ham. Nej, men det er han ikke. Jo, han er. Jeg er i tvivl. Ja. Nej, min... Det var jo ham, Kova. Kova, det var jo ham. Nej, det var ikke ham, jeg tænkte. Jo, det var ham med det lille af hår, Kova. Hvad? Det var ikke ham, jeg gik men på Kova, til at starte. Men det var ham med det lille af hår. Du skulle bare skudte ham, jo. Ja, nu for det kan man jo altid komme og sige bagefter, ikke? Jeg spiller bagklog, ikke? Jeg kan godt lide den nye map, bortset fra, at vi fucking drager sig et lyn. I bagklogskabens lys kan man altid se et lys for enden af regnbogen. Men Kova, hvorfor blev jeg dræbt af et lyn? Fordi at der var et lyn, der slog ned i æret. Kova, pas på, jeg ikke gemmer mig som noget ild her. Jeg har aldrig oplevet at være så sur i en video. Det var god med... Nå. Det er den eneste video i lang tid, jeg har fået visninger på, så det var gode minder. Snapseglas, han sagde det, som ingen tør nævne. La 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 Lars. Lars hedder Brandenburg og Thor. Uba la la. Hvad? Jeg sagde det, som ingen tur sige. Uba la la. Hvorfor snakker du om min bal la la la? Nu for dem har vi snakket om. Dem skal vi ikke snakke om igen. Kuba, er du mor, der siger lige, om du er? Kuk-kuk! Der skulle min stemme åbenbart lige knække imens. Knakimans. Knakimans. Men så er der din stemme, den knækker konstant. Vent, hvad? Er din stemme ved at gå i overgang? Var det det, du sagde? Nej, jeg tror, det var det, du insinuerede. Jeg insinuerer ikke, at din stemme er ved at gå i overgang. Jeg siger bare, at den aldrig kommer til at gå i overgang. Min stemme har været ved at gå i overgang, siden jeg var 10. Og hvor gammel er du? Det er måske også lige tidligt nok. Min stemme gik først i overgang, da jeg var sådan 14-15 år. 17. Nej, 15 år. Hvor gammel er man, når man går i 9. klasse? Gammel nok. Jeg vil sige, at det skete heldigvis over en sommerferie, så der var ikke nogen til at drille mig. Fordi jeg havde ikke nogen venner. Hvem var det, der dræbte? Morten. Nej, man. Hvem var det? Han ligner bare sådan en McDonald's-figur. Det er K-Bær. Han ligner en McDonald's-figur. Du ligner en McDonald's-figur. Du er i hvert fald... udseende som en, der tilbringer for meget tid på McDonald's. Snapseglas. Vent, hvad? Det kan jeg ikke mene. Undskyld. Nu, det var ikke min mening at træde over tæerne. Kuba, nu er du bare ond. Dræb ham nu. Jeg har ikke nogen bog. Preston Place, altså. Så dræb ham dog. Han står der. Han står og glør på vindruer. Men det er der ingen som... Kuba, du har en YouTube-buddy, der lige skriver til dig. Jeg er ligeglad. Jeg der er to, ikke... faktisk. En eller anden gut, der vil være ven med mig. Altså, som om... Nej, hvordan? Det var rigtig dårligt, Kuba. Der blev du lige distraheret af, at der bare var fame YouTubers herinde. Kuba? Ja. Er du okay? Den der burde jeg ikke have brændt, altså det burde jeg virkelig ikke. Jeg så det slet ikke, men jeg kan fornemme, at du dumme dig. Så det ski! Men Kuba, jeg gemte mig på det her map, og du så mig ikke. Ja, nåede det ikke, du blev ramt af det. Nej, du gik forbi mig. Ja, okay, hist dig ned, Knektovic, altså. Du så, en så det var faktisk en rigtig god prank, jeg fyrede i der. Ja, ha, det var en prank. Ha, prank. Jamen, så prøv at gemme dig igen, så må vi se, om jeg kan finde dig. Okay, mate. Men gemmestedet virker bare kun lidt, hvis du kommer fra en til side. Det er ikke så godt. Okay, hvilken side skal jeg komme fra? Hvor er du? Herovre. Kobo, kom herover. Kom over på den anden side. Over. Okay. Og så find mig. Find me, mate. Okay, og så Nej! Før så du mig ikke? Det er jo så dumt at være nede i vandet. Jeg sagde bare, før så du mig ikke. Det er altså bare svævende hoveder, hvis du skulle være i tvivl. Jamen der er en... Okay, så er du idiot. Kig ned i vandet. Du er jo idiot, så. Ja, jeg så ham godt. Nej, du gjorde ikke. Jeg så ham. Det er fucking godt gennemsted, mate. Skyd ham. Det er fucking effektivt nu, fordi nu skal de folk ud og bade, før de kan finde ham. Det var måske lidt dumt, ja. Og det var rigtig, rigtig, rigtig skidt. Det var faktisk rigtig skidt. Det er faktisk en god måde, at de gør det på. Ja, lukker dig ned i vandet, for du kan ikke gøre noget dernede. Jeg vidste godt, det der ville ske. Jeg kan ikke komme og sige noget, men... At prinsen skider i skoven, vel? Nej, men mit mål var faktisk bare lidt at få dig dræbt, fordi det var egentlig det. Wow, rigtig sjov, Kuba. Rigtig sjov. Følte du dig selv som en rigtig sjovere? Jeg er faktisk rigtig sjov, ja. Wow, Kuba. Nogle gange, ikke? Så griner jeg mig selv. Det er også vigtigt. For hvis man ikke kan grine sig selv, hvorfor skulle andre så kunne det? Men rigtig god. Og der er masser af grund til at grine dig. Jeg har mødt Saki.
Sejt, jeg har også mødt ham. Ja, men jeg har set ham. Han er med i spillet, og han har TNT-udstyr på. Nå, du mener Chaos Bro? Ja. Det er lidt Chaos Bro. Men det er sådan... Jeg har fundet det. På den der lignede det bare en mulvarp. Men jeg har fundet det perfekte gemmested. Du finder mig aldrig. Medmindre du selvfølgelig finder mig. Okay, hvad hvis jeg finder dig? Finder jeg dig så? Ja. Okay, ved du hvad, det er ikke det perfekte gemmested, men det her det er bare det lorte gemmested, som jeg lige fandt. Hvad, de der hoveder bliver bare skudt rundt? What the fuck? Ja, badebolde, mand. Kan man skubbe til dem? Nej, hvor vildt. Ja, det er badebolde, har jeg lige fortalt dig. Kan man så gøre, hvis man sådan er rigtig heldig, kan så placeres oven på ens hoved? Ja, hvis du er rigtig, rigtig heldig. Altså, det er jo bare drømmen. Ja, altså, så har man altså bare vundet i livet, man har. Nej. Nej, det har man ikke. Bliver du morder i dag, eller hvad? Ja, også i dag. Nice, du er aldrig morder. Men I like pizza. Er der er en, der kan lide pizza her, fordi det er hans last words. Nej, er der også, har jeg også last words? Nej, han er morder. Okay, det fandt mig aldrig. Så kan jeg lige så godt opgive og gemme. Nej, lad mig lige se, hvor du var. Om jeg er løbet igen. Nå, men jeg tror, jeg så dig. Du så mig ikke. Fordi du stod, du stod inde ved nogle planter. Ja, okay. Nej, det gjorde jeg faktisk ikke. Jeg stod i nærheden af nogle planter, men jeg stod ikke i nogle planter. Nå, det var det, jeg hændte af. Ja, ja, men det er jo ikke godt nok. Hvis der man bygger en rose på størrelse med Rom, ikke, så er den jo ikke stor nok, medmindre den er større end Rom, eller? Hvad? Jeg ved det ikke. Nej, det må jeg også indrømme. Jeg var sådan lidt kukukke. Hvad er det kukkusen? Kukkukke. Hvad kuk, hvad? Hvorfor er det, jeg ikke kan komme ind i dig? Sådan der. Du skal ikke ind i mig. Hvorfor er det, der kommer thunderstorm? Jeg kan rigtig godt lide de her paraplyer. Eller parasoller, eller whatever det er. Og overtag. Jeg kan godt lide dig. Nu, for det er jeg ikke i tvivl om. Men det er rigtig nok, det er meget fedt. Men pas på, du skal ikke blive dræbt af lynet. Ja, ja. Du dør af lynet, hvis du bliver død. Nej, virkelig. Skal jeg fortælle dig, hvem der er mor? Nej, du skal ikke. Men der er en... Har du set den roterende badebold herinde? Hvad? Roterende fysik kan badebold? Nej, den roterende badebold herovre. Ja. Men Kora? Ja. Du misser noget guld lige bag dig. Ja, jeg ved det godt. Der var også en i vandet, men jeg tænkte, jeg gider ikke dykke ned. Jamen, lige bag dig. Du lige løb forbi en mere. Øj, nice. Kan man gå derned? Nej. Hvad? Det er en troll? Ja, jeg blev da også trollet. Jeg troede, jeg kunne hoppe ned igennem, men nej, akkurat skæbnen ville det anderledes. Men så igen, det ville nok også være verdens dybeste bund, som man kunne. Det minder mig om, jeg har en bue nu. Hvem skal jeg dræbe? Du skal ikke fortælle, for du er død. Nej, men du skal lige kigge til venstre nu. Lige højre nu, der. Sådan lige der. Er det morderen? Du skal i hvert fald overveje, om han er en mulighed. Lad mig sige det sådan. Ja. Spilmaskine. Spil. Nej, jeg kom til at pile i stedet for min fucking bue. Hvad kan man vinde ting på det der så? Åbenbart. Hvad kan man vinde? Så, det ved jeg ikke. Kom, hvad kan det, jeg vinde? Jeg har store chancer, 25%! Det er ikke meget. Jeg havde 64 og 75. Jo, men det er det. Wow. Bare spil med YouTube-mullerne. No need to twerk in, but I don't no need to twerk it in me, altså. I twerk it in you, and I cannot say anything about it, because I'm very, very proud of you, my friend. You can wake up tomorrow and be very, very awake. Proud of you, my friend. No, don't ever try that to be that. Jo. Målet for den her bane, det er, at man skal købe en hest, ellers så er man ikke succes i livet. Okay, hvad hvis jeg dræber dig? Er det en succes? Nej, ikke for mig i hvert fald. Det gerne være en succes for dig. Hey, jo. Det gav ikke mening, Jonathan. Gode. Men går du da efter mig? Er du Morten, eller hvad? Jeg har et godt gennemsted. Nej, hvor håber jeg på et tidspunkt, at jeg kan få lov at have et skin på herinde. Og så er du mor til en af mit spørgsmål? Nej, jeg er ikke mor til fem. Det hedder Morten. Det hedder ikke Morten til fem. Morten til fem. Nu ved jeg, du har tabt det livet, du. Du har tabt. Du kan lige så godt give op. Okay, hvis du finder mig, ikke, så får du en gave. Så dropper jeg mit guld til dig. Men det kan du ikke. For det andet, så er jeg ikke interesseret i dit guld, fordi jeg er bare kun interesseret i at dræbe dig. Oh my god. Oh my god. Ad. Der var ikke nogen, der hørte, hvad jeg sagde, men det var lidt mærke. Ej, der kan jeg godt lige tale, jeg har ikke hørt det. Der kan jeg godt bare lige trykke J, og så lige høre det nu cirka. Hvad? Hvis man trykker J, så går den lige sådan 10 sekunder tilbage. Nå. No. Nå, okay, det gav mening. Ja, det gjorde saftig. Det faktisk. Ja, det er rigtig cool. Bare lad den sive hen. Saftig prutter siver sjældent. Ej, det kan de godt. Hvad er det for en samtale? Det kan de godt, Kobe. Det kan godt. Og så, jo, så er det sådan nogle rigtig våde nogen. Jeg kan komme med et eksempel. Ja, der kom du med. Nej, det var mig, der var hest.
Nå, ja. Eller funderet over livet. Jeg funderede mere over livet. Nej, det skal jeg ikke. Ja, det var ikke fordi, det var et forsøg på en saftebrud. Lad os lige være med at snakke mere om det. Så lad det være med at bringe det på banen, altså. Så ved du, når vi først går derhen, så kan jeg ikke komme væk. Øj, vanvittigt gennemskud. Når vi først snakker om brudder, så kan du ikke komme væk. Nej. Det er selvfølgelig trist for dig. Ej, Kobe, jeg står vanvittigt sted. Nej, jeg er vanvittig. Er du stadig i live? Ja. Har du fået en hest? Jeg tror, du er død. Har du fået en hest? Nej. Hvor meget skal man bruge for at få en hest? Jeg har råd til en hest. Hvor meget skal man bruge for en hest? 3 mand. Nå, det er altså ikke 3 mand. 3 stykker guld. Men hvor er hesten henne? Den er over ved Preben. Elk Curry. Ja. Men hvor er han henne? Over ved hesten. Han står ved en stald til højre, når man ser. Og står ved perronen ved toget, så er det til højre. Kan man ikke bare stjæle en andens hest, hvis han ikke er på? Jo, det kan man godt. Kan man det? Nej, det kan man ikke. Jeg troede kun. Det kan man ikke. Det, jeg troede, jeg var på. Jeg synes altså, den her morder er ualmindelig ringe. Eller så er han rigtig god. Så rampager han bare til sidst. Det kan også nu bliver det dig, der er Morten. Jeg siger bare, at jeg er en hest, bare lige sådan for at tvære det i. Kan man egentlig købe 2 heste, bare lige sådan for at tvære det ekstra meget i? Kan man det? Nej! You cannot do this! Oh, man kan ikke, mens man rider på en hest. Men man kan godt købe en ekstra hest! Jeg har fucking 2 heste! Kobe er bare hestekong. Lad mig lige sætte mig på den ene. What? Hvorfor? Jeg troede ikke, det var her, man købte hest. Hvad, hvor troede du så? Der hvor der står, buy a horse, please go. Ja, ja, men jeg troede måske, det var kaktus, altså, ikke kaktus. En kaktus? Nej, men hvad er kaktus cleaner? Det forstår jeg ikke noget af. Nå, den der cleaner kaktus, og sådan, så dropper guld. Jeg tror, vi vinder. Jeg tror, ham eller hende, der morder, er forbløffet over, man kan ride på hest i Murder Mystery. Og så er de bare fuldstændig ligeglade. Det kan da godt tænkes, men nej, det nej, jeg har set morderen. Hvem er det? Sig han er, det. Han er grøn. Jeg kan ikke få et slag ind. Han rider på en hest. No sex. Han rider på en hest. Det er lidt noget lort. Jeg kan ikke ramme. Er det no sex? Ja. Det er lige præcis hvem det er. Bum, Kuba på landsholdet. Lo, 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 lo. Kuba på landsholdet. Lo, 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 lo. Men ved du hvad nu, Philip? Ved du hvad det betyder? Det betyder, at næste runde bliver sidste runde. Oh, så lad os se, om jeg kan nå at være et eller andet. Du bliver aldrig til noget. Okay, det er måske lige lovligt groft. Men jeg mener det. Jeg står ved mine ord, Nufi. Wow. Du er mange ting, men noget er du ikke. Det er noget af en ting at sige. Nå, ja. Det har været bedre sidste. Jeg blev Morten, du blev Lorten, Morten. Åh, jeg er Bentner! Nikolas. Men kan man godt sammen med Gud? Så er du hans søn? Nikolas Bentner? Ja, hans søn hedder Nikolas. Gør han det? Ja. Nej, han gør ikke. Jo, han gør. Gør han det? Ja. Hvorfor ved du det? Fordi jeg... Det ved jeg ikke. Du læser Se og Hør hver dag. Det kommer vist kun ud en gang om ugen. Men jeg læser det samme blad hver dag. Yay! Nej. Jeg er død. Jeg ved, hvem der er morderen så. Jeg ved det ikke. Jeg rider lige i hans død. Eller, det er så min død. Så din egen lutter død. Det er den rødhårede, ja. Jeg er inde i dig nu, fi. Eller den rødskinnede, det er Hanzo, eller så er det kaptajn Koller? Ja, det er ham der med håret. Jamen, er det Hanzo eller kaptajn Koller? Ja, personen der lige dræbte lige foran dig. Hanzo? Hanzo Grate? Hanzo en Gretel? Jeg har lidt for meget sjov over Hanzo Grate. Jamen, det er Gretel. Gretel? Det er Gretel. Jeg kan ikke finde dig. Jamen, jeg rider mod... Der er ikke noget Crystal, der er ikke nogen, der hedder Gretel. Crystal. Jeg skal have nok til en bue. Det får du ikke, Nuffy. Nuffy. Nuffy, du får aldrig nok til en bue. Ellers så skal jeg slå din rekord i at købe heste. Så er jeg 3 heste, eller hvad? Ja. Jamen, du skal ikke være den bedste hesteavler på hegnen. Det tror jeg er ham der sælger dem her. Han er vanvittig. Ja, han kan bare... Tager jeg damage? Tager jeg damage, hvis jeg går igennem? Nej. Nej, fordi det er deres... Der har de været smart. For jeg tror, hvis man tager damage i det her spil, ikke? Så tror jeg, man er død. Men nej, fordi du kan gå ind i... Eller undskyld, det hedder kaktus. Vent, hvad? Jeg er en idiot. Jeg havde lige fået en bu! Jeg beklager rigtig meget. Jeg havde fået detektiven, mand. Eller jeg var tæt på, jeg var lige foran. Super meget, Luffy. Vi tager en runde mere, men det er min fejl. Det er min fejl. Ja, det er da i hvert fald ikke min. Nej. Okay, den tager jeg på min kaffe. Det var fucking dumt. Jeg spacede lige ud, og så klikkede jeg bare. Spacede ud. Hey, vent, det her... Ej, jeg stod i mine egne tanker. Det her, det er da en ny del af mappet. Ja, den er blevet uvidt. Shellspawner. Hvad fanden? Ej, mener du det? Hvad er det? Er der seriøst sådan noget?
Ja. Nej, mener du det? Nu op. Du har lige dræbt mig. Nu skal du ikke spille flabet, vel? Mig? Nej, jeg skulle ikke... Jeg skulle ikke have rapid transport. Okay, den sender mig bare afsted og så tilbage igen. What the fuck? Ja, ja, du kan bare tage den, du ved. Hurtigt, hurtigt. Jeg beklager rigtig meget, hvis der var nogen af jer, der havde set frem til, at Nufian fik succes i livet for en gang skyld. Så jeg lige mødt morderen. Okay, så sig hvem der er, for jeg har faktisk fået succes. Jeg tror, det er Howard. Vent, hvad er det her? Right click. Det er Howard. Vent, åh! Oh! Det er Howard. Grova, er du død? Ja. Om jeg er død? Ja. Nej, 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 men jeg mødte dem, jeg er død. Kova, kig på mig. Hvordan ser han ud? Jeg kigger på dig, men det er morderen. Åh! Hvordan? Shield! Nej! Havde du kun én pil? Nej, nej. Var du detektiv? Ja. Åh, du er perfekt. Ikke i den forstand. Det er lidt mærkeligt sagt. Nej, fuck noget lort. Jeg skal ind og have flere. Jeg skal ind og have flere. Jeg er kæmpe fan. Hvordan gør man det der? Man skal ind og have Shield-spawner her. Koster de noget? Ja, tre. Jeg har tre. Ja, tre. What? Ja! Når det hedder Shield. Hvorfor sagde jeg Shield? Ja, du sagde Shield. Ja, det er rigtig dumt. Jeg troede, det var... Ja, det ved jeg ikke. Jeg har læst forkert. Det var faktisk rigtig dumt. Ved du, hvad du ikke har læst forkert på, Nufi? Hvis du siger outroen, så var det rigtig dumt. Var det outroen? Det var muligvis outroen. Okay. Jamen, så vil vi gerne sige tusind tak, fordi I har set med på den her video. Hvis I godt kunne lide den, så smid et like og subscribe til begge kanaler, hvis I ikke allerede har gjort det. Og til mine... tre kanaler. Der er link i beskrivelsen til Nufi, og der er link i beskrivelsen til mig på Nufis kanal. Hvis han husker at putte mig, hvis han ikke putter mig, så kommer jeg ikke til at sove i nat. Nej. Det var fucking dumt sagt. Men vi ses. Hej hej. Vi har lavet rigtig mange dårlige autos, ikke? Men den der... Jeg var fucking kong. Den topper muligvis listen. Hvis du godt kunne lide videoen og kunne tænke dig at se en, der minder om, så klik det øverste billede over til højre. Men hvis du godt kunne tænke dig at se noget andet inden for Minecraft, så klik det nederste billede over til højre. Og hvis du også skulle være til noget andet end Minecraft, så klik ikonet over til venstre. Det er et link til min second channel. Nu er der også travlt, hvis du skal nå at klik. Klik nu, klik nu!